Og der er endnu større, de her. Jeg kan bare ikke huske, hvad de hedder. Så. Så det er så stort det er, at det kan ikke, det vil ikke kunne lade sig gøre. Du skulle så og høste alle de marker der alene på en gang. Og så derop til venstre. Men altså fordi kort er meget stort, betyder så ikke, at det er sådan specielt spændende. Det er bare sådan en kæmpe map. Så man kan også bygge sin egen farm, man kan downloade. Alle de der mods, man kan downloade, alle mulige bygninger og sådan ting. Jeg er ikke så god til sådan noget. Så jeg skal ikke gøre det på den her computer. Jeg skal have en ny computer, så tid til at sidde og rode med det. Og der er så mange andre spil, jeg gerne vil. Microsoft Flight Simulator rigtig gerne. Også det der Cities Skyline, der kom i en version 2. Så er der også det der Echo game, jeg godt kan lide. Der er også blevet udviklet og kommet havn, vand og havn. Så man kan bygge havn i Echo. De er oppe i version 10, tror jeg. Der det er sådan en lille god tager lang tid. De har lavet, så man kan bygge havne og skibe og sådan. Og så er der masser af andre spiller rigtig gerne prøve. Der er masser af flot. Også det der Hotel Manager, Motel Manager. Nogle af de der spil, det gør det også. Og Supermarked Simulator og sådan ting. Train Simulator 4 er det oppe endnu. Der er masser af spil. Også mulige bilspil, man kan køre. Som jeg kan huske. Så man skal have en ordentlig computer. Altså, jeg får ikke penge nu til at købe et eller andet til 20.000-15.000 og sådan. Det er måske, jeg har mest ting, jeg mangler at købe. Fordi jeg har det gæld, jeg skal have nye seng også, og sådan alle mulige ting med kamera, og jeg skal også tage lidt og kigge på mine tænder og sådan. Briller skal jeg have også, masse ting. Og tøj og rygsæk, 100 forskellige. Jeg kan ikke nå at købe det, fordi jeg har ikke flere 100.000 kroner. Så jeg kan ikke huske, hvad det her er for noget.
så simpelt er det altså ikke det her spil. Alt muligt, masser til læse, masser ting, vi har ikke ved, man kan også. Så jeg ved ikke, hvad det er for noget. Så der er også en gård dernede for indtryk. Så det er ikke specielt stort der kort. Jeg tror ikke, der er ikke noget tog her. Jeg tror også, det er en farm, man kan købe. Altså, man starter på hard, så starter man med et eller andet million måske. Så køber man en farm, og så skal man købe en mark og købe det hele tiden. Den er sådan en silo, kender jeg godt. Det er sådan en, man læser af her. Så den kender jeg godt, sådan en silo. Der er masser af nye afgrøder. Det er fint nok, meget fint kort. Prøv at køre ned ad den der mark nummer. Nå, men så er jeg så kørt forkert. Mark nummer 1. Jeg tror simpelthen, at det var tog, der kørte. Jeg tror, der kørte lidt sådan noget på kortet. Jeg tror, der kørte tog.
Det er en jernbanelinje. Så tror der noget, der så noget køre. Så tror der er to. Prøv at se, hvor stor den er. Den er mark nummer 19. Det er engang en af de største to. Nu ser man. Man kan se, det er sådan mærkelige former på de marker der, så det er ikke så godt til de der af i. Nej, det er en Maguar. Så det har nok været en mælkebil eller andet, jeg har set. Det er ikke nogen jernbanelinje. Nej, den der, jo, det kan godt være. Det er ikke den der, den anden jernbane lige der dernede. Jeg ved ikke om man kan køre over her. Jo. Oh. Nej, det kan man nok ikke. Ja, det var ikke smart, så kan man jeg ved ikke hvordan man racer, kan ikke huske det. Create job, set destination. Jeg kan ikke huske hvordan man gør det. Man kan reset. Jeg kan ikke huske det. Og der er noget man kan man kan reset de der køretøj på den måde. Jeg kan huske, hvordan man gør. Plejer at gøre det kortet på den måde. Så lige kan vi se, der står ikke noget. Jo, reset. Der. Yes. Okay, prøv så kan vi finde ud af, hvor shoppen er. Så det er ready to harvest. Altså det tager flere mange timer at gøre det der. Pipe out, turn on, harvest a bee. Det burde nu selv kunne gøre.